Hej, og velkommen til. I dag der er der kommet nye challenges. Det er week 4. Og dem skal vi simpelthen ind og klare. Inden det, så vil jeg lige sige, der er en del af jer, der har spurgt mig om, hvornår Rocket League det bliver gratis. Og det gør det den 23. ifølge Rocket League selv. Så det kan selvfølgelig godt være, det ender sig. Men umiddelbart er det vist den 23. Og det er forbundet med Epic Games. Så hvis I ikke har det i forvejen, så kan I ikke hente det på Steam mere. Så kan man kun hente det på Epic Games. Og dagen der kan man simpelthen også bruge en kode, ligesom man kan her. Og jeg kan også se, den er ikke skrevet ind på min Fortnite heller. Både kønne, hashtag reklame. Det kan man gøre ind på Rocket League også. Der er også en item shop, hvor man kan købe ting og sager. Det er der også i alle mulige andre spil. Generelt på Epic Games. Hvis I spiller noget derinde, så er det ret sikkert, hvis der er en item shop, at man kan bruge en kode derinde. Og hvis man kan det, så virker min kode overalt på Epic Games. Så ja, det er altså pris på, hvis I gider at bruge. Nu ved jeg selvfølgelig, hvis vi spiller spil. Men så noget der derinde, så overvej gerne det. Vi skal simpelthen lige kigge på de her challenges. Det er punchcards, det er noget andet. Vi er lige sammen med Wolverine-challengen her. Hvad skal man der? Launch off. Man skal... Okay. Kan man... Hvordan fanden går man det? Okay, men de der hænder deroppe på de robotter, dem skal man ramme alle sammen af, uden at rock jorden i mellemtiden. Keister i Slurpy. Kills i Weeping. Damage within 10 seconds of pouncing. Okay, der skal man simpelthen... Okay. Ja. Spændende. Den er nok lidt sværere, den her faktisk. 100 damage, 10 skulder, for man... Okay, ja. Destroy collector's cases at the collection. Det er bare de der udstillingsmontres, der derovre. Hack Stark-robotter i Stark Industries. Destroy gatherers. Det er de der robotter. Jeg går ud fra, de små også tæller. Heal damage with gatherers remains. Det var nogen af jer, der skrev på gårdsdagens video, at når man nakker de der små nogen, så kan man samle dem op og bruge dem som våben. Eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer. Det finder vi nok ud af. Nå, ja. Lad os bare komme i gang. Dammit! Jeg kan lide det. Hvordan kommer rum på? Og du one-pumper mig. Følg for Nansen shotgun. Har han skjold eller hvad? Nej, men han er 4 OP. Ej, hvorfor finder han på en blå? Han også din blå? Ja, hvad er det for noget, mand? Det var en mistake, jeg havde lang fight nogensinde. Han er meget low, ham oppe på taget. Hun var altså også pisset over lige inden der, men det... Ej, hun havde 5 HP. Jeg fik en pickaxe. Hun fik en shotgun og pickede hende 3 gange. Det er okay. Fuck. Come on. Han har en shotgun. Men han er hvid. Han er nok. Ej, jeg kan ikke se noget. Jeg har stort hoved. Nok. Nice. Den anden er nede i garagen. Han er hvid. Hang match. Jeg har ikke med at bygge med. Der er nogen bag mig. Man løb. Han er... Nej! Hvad? Nej, han har 10 HP om her. Han har 1 HP! Okay, så den ene overlede med 1, og den anden overlede med 10. Gjort i hovedet. I hovedet. Wow. Jeg ser i hovedet. Den har bare rullet den her også. Den har slået mange gange. Men han var da blevet helt hvid, og jeg var sådan, hvordan døde han ikke? Så fuck, ramte han 99, altså. Åh, oh, ja. Klassisk gen at ramme en headshot i hovedet. Ja, altså, det er godt, når man så rammer headshot også i hovedet, kan man sige. Ja. Ej, jeg har lavet den mange gange selv. Det er lige det er imponerende, hvis man kan ramme en headshot, som ikke er i hovedet, altså. Så. Altså, drengen har vel 2 hoveder eller andet sted, så. Det er faktisk rigtigt. Så det er ikke engang det, altså det er jo ikke. Ja, altså, man kan gå, du kan. Sådan der. Jeg har mange af. Det var lige ved at være rigtig pinligt, det der. Ja. Så kommer en... Ja. Hende har du, fordi jeg mangler ikke kills. Jeg mangler ikke kills. Oh. Jeg tror, hun fik dig. Ja, men det er fordi, jeg tænkte... Har du ikke noget våben? Ninja fest. Det er jo... Så joiner du lige dig der. Jeg tror ikke, han har den. Åh. Hvad som dig? Skål. Måske første af ham der. Hvem? Ham der har en kasse, Nå, han har en kage på... Boobies. Ja, på boobies. Ja, nemlig. Han får den der. Jeg lander... Jeg får ikke noget våben. Jeg har det ikke så godt. Den her. Fører dem op. Den virker ikke. Okay, fedt. Ja, men så skal jeg have nogle matcher, jeg kan bygge mig op. Det kommer under mig. Oh my god. Vennerne, kom herover. Kom.
Drengene, kom nu herover. Derud. Okay. Man skal reboot, tror jeg. Jeg står stille. Og jeg har et pil med. Ah, den jeg har fået. Oh, okay. Ja. Det gør ofte det. Så må man godt lige til. Sådan der. Ja da. Sådan dum. Det var faktisk den dummeste challenge i dag, tror jeg. Ja. Fuck are you? Hvor meget fuel har den? Halv. Er det nok? Jeg nader. Du ja, bliver laseret. Nå. Jeg ramte den anden med en nade. Så jeg kan med ramme. Så jeg kan med en nade. Getting over it? Ja. Sagt. Ja. Sådan noget, sådan, det er sådan et spil, hvor man skal tilt helt meget, når man spiller. Giver du mig ikke lige shoutout på YouTube? Shoutout til Billy. Der har jeg grinet min kaffe. Altså, oh my god. Jeg spildte lige lidt. Oh bare fordi jeg mangler kun 14 subscribers, mand. Nå, okay. Og de gider ikke komme. Heldigvis ikke så meget, jeg spildte. Og du er med rundt omkring med min tastatur. Der er lige lidt F8 der, ja. Ja, det er bare dengang, jeg lånte Bimses tastatur, jeg kom til at hælde vand i. Eller tabe vand i, jeg bare stod, fuck, det er ikke mit der, fuck, jeg panikker. Jeg vil sige, jeg har lige fået en ny tastatur. Sådan en uge siden, så sad jeg og spillede solo squad med nogle random. Ja. Så sad jeg i en boks, og så drak en kop kaffe, og så lige pludselig kommer der bare en springende ud på mig. Og jeg får det stort chok, og det kaffe, det ryger bare op. Og så, ja, så halvdelen af min tastatur, sådan lyset på det, det gik i stykker. Ej, det er fucking nederen, mand. Ja, det er lidt drift. Det er ikke bare stak, eller hvad? Jo. Fuck! Ikke fuck. Fuck. No fuck. Hvad laver du? Wait. Han var hacket. Han sucker også. Yeah. Der var en. Der var en. Det var to. Det var tre. Hello. Han har sin challenge, tror jeg. Han er god. Natter. Nice. Han er ved. Nok. Hvad var det, tror jeg? Han er død. De er alle sammen død, tror jeg. Nej, der er flere nu. Altså, nej, det ved jeg ikke. Vi skal skyde de... Okay, så spawn lige nogle af de små nogle der. Ja, sådan. Den er der, vi skal skyde 20 af. Njom. Åh, oh, fedt. Okay, fedt. Jeg lader bare lige dig skyde tilbake. Okay. Kom en helikopter. Ja. Jeg går lige jobfordelingen på det her. En der. Nice. Lidt og jeg er lidt sådan. Ja, det er lidt det. Jamen, det er bare drikken, eller hvad? Jamen, jeg mangler så lidt. Og der. Lige. Mangler jeg to. Oh my god. Jeg er virkelig skuffet for den klarede, så slipper vi for at skal til at gøre det igen. Du var med kæft. Okay. Ja. Det er sgu en lang og episk fight der, hva'? Ja. Så spawner der nogle flere. Kom så. Lav den nu. Dør. Den bare. Giv den bare væk. Åh oh, nej. Til det der akade. Det er nå, okay, jeg mangler stadig to. Og mønner, for vi engang er looten. Oh my god. Okay, jeg ved, jeg troede ikke, den mødte mulig storm. Han er! Ja, det var heldigt. 50. Han er nok. Jeg har bare ikke mat. Ja. En skub, det er. Fuck off. Så bliver jeg jagtet af en anden, der får en normal af jer. Jamen, jeg har fundet skub, det er jo lort. De skal ikke være gister. Det er værre end at få en sniper. Ja. Bor man en grove stol, det er bedre end det, jeg havde før. True. Han er skjort. Han er hvid. Ja, jeg ved sgu da hans... Jeg ved ikke, om det er hans marker. Nej, der er du ikke hans marker. Der er en shotgun til mig her med.
Ah, no, men crazy ham her. Nej, jeg kan ikke have skud. Jo, den havde skud, så forstod den ikke. Okay. Oj, fuck. Jeg ved ikke, hvorfor min snakker, så kan jeg ikke skud, når jeg havde skud mere. Jamen, jeg kan godt lige lægge noget i det game her. Det er lige mig. Prøver jeg at hack ham her, så har jeg fået en. Hvis jeg kan få lov til det. Uden at blive skudt. Hack! Jeg er nået... Jeg var et millisekund fra at hacke ham. Yeah. Det skulle være en skuffet omgang indtil videre med de her challenges, synes jeg. Men we keep going. Det gør vi altså. Vi mangler kister og hacke robotter. Og to af de der ved bosserne der. Og så mangler en eller anden ting med. Det er det der Wolverine challenge, hvor vi skal op og hoppe. Jeg løser den sløbe, men problemet er bare, der lander over rigtig, rigtig, rigtig mange. Det der med Stark og skal have 5 robotter, det bliver da voldsomt. Fuck, vi tager det sløbe. Og den gang, der får jeg ikke en skub, det er ude i min kiste. Altså, det er virkelig værd at få en sniper. Jeg hader dem. And think shotgun. Fedt. Jeg er sikker, man får dem, fordi der ikke er 100% test spawn rate. Så jeg tror, den venter jeg med, sammen med den der, der requires, de der 4 players der. Ja, det gør den ikke, men det foreslår den. Så jeg klarer den med Wolverine, og de der, mange af de der 2, og så, hvad er det, mangler mere? Hack i Stark, som faktisk nok bliver det sværeste, men den tager vi alligevel. Det er faktisk en lortlanding her, ja. Der overvejer jeg, hvad ham kanten er, lander hernede. Er der ikke nogen robotter? Jamen altså. Nej, han har 10 OP! Oh my fucking god. Oh. Nå, men der var ikke nogen robotter alligevel. Ej. Lad nu være, jeg ikke... Oh my... Oh my fucking... Jamen jeg hader... Altså jeg... Åh, oh, jeg får spat af land her, det er helt vildt. Fuck af. Oh my god. Det kunne gå rigtig galt det også. Oh my god. Det er scuff gaming generelt. Hvorfor? Thank you. En mere. Nå, der. Så... Oh, hvad fanden blev vi ramt af der? Nå, jeg fik klaret det lort der. Fint. Væk, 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 væk. Ja, jeg skal lige væk. Du må godt få ham. Det er fint. Du får ham der. Oh my fucking god. Ja, det er flot. Jeg har klaret den. Det er fint. Oh my god, jeg skal bare det her overstået. Jeg er simpelthen så... Åh, jeg er tiltet. Det er helt vildt. Dertil. Der. Okay, så vi starter med den her, så må vi se. Der er sådan en derovre. Jeg ved ikke, hvad man starter med jo. Hej. Jeg går, jeg lige skal prøve at undersøge, hvad den ruten er. Jeg skulle starte med den her over. Hvor er den her? Den er der. Okay. Så... Bøp! Hvor skal man tage med den? Der skal man sikkert på den der. God start. Det gør, man ikke skal røre noget. Det skal man sikkert ikke. Nu laver man røre noget. Ja, okay, det er det, du er. Og så... Og... Sådan der. Okay, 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 okay. Så er vi klaret den. Så fik vi et rap. Så mangler vi jo de der robotter. Problemet er bare, at de er jo døde nu. Så... Ja... Sløbe det inden. Der er ikke nogen kister. Ja, hvad gør vi her? Vi prøver at tage herop alligevel. Zonen er lige startet, den zone her. Der er 18 mennesker. Hvor fanden bliver jeg skudt fra? Kan du lade være? Med at prøve at kåne mig, din bitch. Det er sådan en regnbuepanda herfra. Hvad fanden sker der? Er det... Ej, det er nok bare render, at det ikke lige fungerer, som det skal. Så fik jeg også svar på forresten i mit kommentarfelt med Thor. Det er godt, I lige kan hjælpe mig, når det er, jeg ikke lige ved noget.
Hvis man rammer med hammeren, så skader det 90. Og hvis man bare rammer inden for det område der, så skader det 60. Men jeg synes også, jeg har skadet 90 minutter før. Jeg tror måske bare, at man blev nerfet, men det er simpelthen fordi, jeg ramte bedre på et andet tidspunkt. Han har lige bare masser af healing, så det er sådan lidt ærgerligt. Tak. Jeg kan godt mærke, at det ikke lige magtet. Jeg havde lige som jeg var i sløb, og jeg har 7 pister. Ej, det var en nem challenge. Skide nem. Oh my god, hvad laver hun der? Oh my god. Jeg hader at skrive base match, men ikke engang, hvorfor skal alle sammen være så gode? Jeg vil bare gerne klare mine challenges! Og så hacker vi dig. Hack. Bliv. Okay, det var en. Ja. Oh my god! Oh my... Vi prøver lige en lille bitte smule mere. Der er lige gået en time tid, siden sidst. jeg havde det stramt, og det har jeg nok stadig lidt. Men det er måske ikke lige måden at slutte på med mig, der rækker fuck det kamera. Det er lidt trist. Så vi er tilbage lige lidt. Vi ser, hvor meget det bliver. I mellemtiden så er lige i Team Rumble. I kan se, jeg kom lidt højere level siden sidst. Jeg har stadig ikke klaret challenges. Det fik jeg ikke gjort. Jeg har lige samt XP coins. For der kommer nye hver uge. Og så viser jeg også lige, der er en gylden XP coin den her uge også. Den viser jeg, hvor det er. Og så viser jeg, hvordan man unlocker stylen til det der Wolverine backbling, man fik sidste uge. Ikke at det er særlig fedt, men altså... Der står ikke nogen steder, at man får det sådan, altså, inde i spillet. Man skal bare finde det ved sådan selv. Så det læser jeg lige selvfølgelig på Twitter, så det viser jeg lige. Så ja, det kommer 2 clips af her. Eller så spiller vi lige lidt, noget mere her. Og så må vi se, hvordan det går. Den her på ryggen, som ikke har noget hoved. Om det viser, så virker, det ved jeg ikke. Nu prøver vi lige. Jeg har med, at det ikke har noget hoved. Ej. You found a secret. Og så er den simpelthen aktiveret. Så er det her fedt bag... Altså en forskel, når man med skyde mig, jeg gør ikke noget dig noget. Nej. Men det er en secret style til det her backbling, så... Ja. Jeg tænker, så må jeg også lige vise den gyldne XP coin. Den er simpelthen her i Stark Industries. Jeg er stadig i Team Rumble, fordi jeg magter ikke lige at være her i det normale spil. Men det er simpelthen i elevatorskakken. Noget siger mig, at jeg nok ikke får nogen robotter alligevel. Så det er også fedt nok. Der er virkelig mange mennesker, det er helt vildt. Sorry. Men vi tager lige det her game med i hvert fald, så må vi se. Det ender nok ikke godt, men altså... Det gik bedre end sidste game. Så det er jo noget, kan man sige. Der er ikke flere robotter allerede. Det er altså... Det går bare hurtigt. Hej. Don't mind me. Jeg har selv haft hårdt. Jeg ved, hvordan det føles. Det var han. Hvad skal jeg med her? Fuck da. Der er mange big pumps. Flere big pumps. Og... Det er altså et voldsomt sted. Se, og der, altså, der er 3 big pumps over i vaulten, og så er der en der og en der. Altså... Det er måske også lige overkanten. Oh my fucking god, jeg sidder og kigger på den anden skærm der og får et kæmpe chok. Nej! Den vidste jeg... Ja, der fucker jeg bare op. Fik jeg simpelthen et monster chok. Jeg kiggede lige på min skærm, og så blev jeg... På den anden skærm.
Og så bliver snipet. Jeg er det, man kalder en fucking hat. Jeg har faktisk klaret det meste. Jeg var inde i Team Rumble lige at tage nogle keys der i Slurpy. Og så tænkte jeg, så tog jeg lige et par games og landet i Stark. Ja, yeah. Jeg har fået alle sammen. Det tog to games og landet. Jeg ved ikke, hvorfor det gik så... skal vi se. Hvorfor? Og der. Og så har jeg bare glemt at optage. Så det er jo også meget fedt, kan man sige. Så nu er vi her. Tre tilbage. Det er lidt, altså det, man kan sige, det har ikke været fedt game alligevel. Altså, jeg har nakket, jeg har gjort lidt skade sådan en boss, jeg landt. Nej, hvordan var det bare? Det var to games, jeg landt her, og så fik de robot, og så landt jeg hernede i Misty, for jeg vidste, at jeg kunne spawne en af dem der på et andet tidspunkt. Og så fik jeg et par stykker derovre, og fik 2000 damage. Det jeg fandt ud af med dem her, det er, at damagen, det skal man gøre på den der boss. Man skal ikke gøre det på andre spillere. Det kan lige godt at vide. Her var den her Iron Man. Og en RPG. Det er ikke fedt det her. Der føler jeg mig mobbet. Det er ikke lige det, jeg mangler i dag. Hvor er det værre? Det er ikke der match til det her. Okay. Det er fint med mig. Fucking hell. Okay. Lad være. Ja, skyd på ham der. Godt. Jeg må skuffe lort det her. Kan de komme og clean up, måske? Den ene har Doom, den anden har Iron Man, tror jeg. Det er ikke lige fedt. Og de laser også. Hvis I ikke har set det allerede. Det var ikke smukt, men det har det ikke været hele dagen. Så ved I hvad? Det tager vi sgu med. Det gør vi altså. Det... jeg fik klaret det hele. Det er uheldigt, at jeg glemmer at optage. Fordi... ja, det har bare været ikke været min dag. Det har det ikke. Nej. Nå. Hvis du kunne lide den her lille video... lille video, det er faktisk en okay lang video alligevel. Så smid den gerne like. Abonner på kanalen. Og så, ja, I må meget gerne lige like. Like, så jeg ikke tilter. Please. Et like. Lige med. Et til mindre. Nej, det giver ikke mening. Never mind. Ja. Hvis du kan lide videoen, like, abonner. Ja. Det her er rigtig godt. Hej.